Hej og velkommen til Nem Kontorpakkes videovejledning. I den her videovejledning vil jeg gennemgå Google Talk, altså Googles chatprogram. Det findes både i en selvstændig applikation, og det findes også integreret både i Gmail og forskellige andre Google-applikationer. Men lad os lige stille komme i gang. Hvis vi lige starter med vores Gmail, som jeg har vist i tidligere, så hernede der har vi vores chat. Det er den del af det, vi bruger. Derudover er der også den her version, som er selve Google Talk, som er en selvstændig applikation, man henter ned til sin maskine og installerer som et program. En af ulemperne ved Google Talk er, at den ikke findes på dansk, hvor den er på dansk over i din Gmail. Men den kan stadig bruges, og du kan selvfølgelig stadig skrive på dansk. Og lad os prøve at starte her. Jeg kan se her, at jeg er logget ind som Henrik Kjær, og derudover har jeg nogle kontakter tilføjet. Og at den her demo-bruger, han er tilgængelig i øjeblikket. Hvis vi kigger, så hernede er noget af det, der er vigtigt for os. Nu er det selvfølgelig på engelsk, men vi kan tilføje. Her kan vi tilføje, hvis vi ønsker en eller anden tilføje til vores kontaktliste. Vi kan vælge vores kontaktpersoner, hvis vi har nogen inde i vores kontaktpersoner, vores Google-konto. Eller vi kan vælge en helt anden her, hvor vi bare kan skrive et eller andet. Vi kan bare tage. Sådan der. Og det siger så, at de er tilføjet, og så videre, så videre. Vi trykker finished. Så kan vi se her, at den person er invited. Altså, personen er endnu ikke på Google Talk, men er inviteret og har fået en e-mail sendt fra Google Talk af. Derudover har vi også en anden knap hernede, der hedder View, hvor vi kan vise, hvad vi vil vise. Så skal jeg lige få den ind i billedet her engang. Hvor vi selvfølgelig kan vise om show one page, sort by name, altså sortere, om der skal vises billeder, og om den også vil vise venner, der ikke er off, eller der er offline. Det vil vi vise her. Så kan man se, at det kun var den, der var online, der var, og så videre. Der er lidt forskelligt. Godt. Men nu siger vi så, at demo her, her vil vi gerne snakke med. Vi kan enten lave et opkald på telefon, vi kan lave en chat, og vi kan også lave en voicemail, hvor vi sætter til den. Vi kan også sende fil eller starte en e-mail op med dem. Vi kan også se vores gamle chats, og vi kan også blokere den her person. Lige den her gang vil vi bare starte en almindelig chat. Så vi trykker på chat her, og vi kan så se, at der dukker et nyt op her. Her kan vi også se, at der er nogle tidligere chat med dem. Vi prøver så at se. Sådan der. Det der så er sket her om bagved, hvor vi er logget ind som demo, der kommer der lige pludselig sådan en herop, hernede i bunden, og vi kan også se her, at den skifter farve i vores chat. Hvis vi tager den her, så kan man sige, at vi kan beholde den hernede, hvor den kan være en lille smule svær at se, men meget dejligt integreret. Vi kan også vælge den her, hvor den hedder pop ud, hvor vi simpelthen får den op i et nyt vindue. Det var meget simpelt. Og vi kan også vælge at poppe den ind igen. Vi taster nu besked tilbage. Og vi kan også vælge at tilføje nogle forskellige ikoner her. Forskellige ting. Sådan der, og vi trykker på det her. Det vi så her, det var alt. Hvis vi går i vores den der, så kan vi se, så kommer svaret tilbage. Det var sådan set bare lige det, vi gør. Men man kan også vælge at starte en e-mail op. Vi prøver at se her. Hvor vi simpelthen starter direkte en e-mail op til den her bruger. Godt. Det var sådan set lige hvad jeg ville vise i dag. Så det var en meget hurtig lille en. Der er heller ikke så meget i det, det er meget intuitivt. Så der er ikke så meget i det, men begynder at bruge det, det er meget smart. Specielt at det er integreret også i Gmail, gør at det er meget sådan brugervenligt og meget lige til. Men det var sådan set alt for i dag. Men husk altid, at I kan gå ind på Nem Kontorpakke, både på vores blog, hvor vi
ofte prøver at lave nye vejledninger, og som kunder kan I selvfølgelig også komme ind på vores Gartner, vores forum, hvor der ligger endnu flere vejledninger, og hvor vi også giver råd og svarer på spørgsmål ind på vores forum. Øh, og selvfølgelig også vores produkt til at hjælpe jer med at sætte Google Apps op, så det kommer til at stå rigtig mere at stå inde. Men tak for den her gang. Hej.